Så er vi på banen igen med vores nye overfaldsgreb, som i dag skal stå sin prøve. Vi har renset forhuset og skal nu have flyttet alt det lort, der ligger her. Førhen brugte vi cirka 3 dage på håndkraft og en gammel Ferguson til at rense forhuset og flytte alt det her lort. Nu har vi brugt vores 4-i-1-skov til at tømme huset med. Hvis man er den lykkelige ejer af sådan en mini-gravearm, som man også kan få til UNJ og montere bagpå på P2'en, så kan man gøre det her på under en time. Tømme huset og fjerne alt det her med en overfaldsgreb.